Det er onsdag, og onsdag er altid lidt sådan en slags søndag for mig. Jeg har typisk været i butikken mandag og tirsdag, så onsdag er stadigvæk en arbejdsdag, men en arbejdsdag, hvor jeg starter lidt mere stille og roligt og lige får mig selv med. Som introvert menneske, der er det dejligt og unikt og privilegeret at få lov til at finde sin egen rytme og passe på sig selv på den måde. Hej med dig her fra min stue. Jeg hedder Dorte Bak, og jeg plejede at lave regelmæssige videoer her på YouTube, men så holdt jeg op med at lave regelmæssige videoer. Måske af alle mulige grunde, som jeg ikke sådan lige kender nødvendigvis. Nu er jeg i hvert fald tilbage, for jeg har savnet at være her. Jeg har savnet at producere. Og jeg nyder stadigvæk at... Molly, kan du lægge dig ned? Læg dig ned. Læg dig ned. Ja. Så er du rystet. Kan du lægge dig? Skal altid være med, når jeg snakker til kameraet. Jeg tror ikke, hun kan finde ud af, hvem jeg snakker med, andet end at det jo må være hende. det jeg ville sige, det var, at jeg har savnet at producere nogle videoer, men det er som regel sådan, at jo længere tid der går, jo sværere er det at vende tilbage til, simpelthen fordi man føler, at der er så meget at fortælle, at... at det måske lige pludselig virker irrelevant at begynde at fortælle lige præcis alle de små detaljer, som jeg normalt ville have gået og sagt undervejs. Nu skal jeg også nys. Jeg er totalt pollenramt, og derfor så må jeg lige bære over med lidt snøften og kløn i øjnene og alt muligt andet. Vi skal ikke lege nu. Vel, læg dig. Og det bliver svært at få lavet den her video. Vi skal ikke lege nu. Jeg skal ikke lege. Jeg ved heller ikke, om jeg sidder godt. Jeg har valgt at sætte mig her i stuen på sådan en lille skammel. Fordi jeg synes, lyset var lidt fornuftigt her. Jeg kan i virkeligheden godt se, at der kommer meget lys ind bag mig, men jeg håber, I bærer over med mig og den legende hund, som nok giver op lige om et øjeblik. Der er gået helt vildt lang tid. Jeg åbnede jo forretning i november, og den har kørt i 4 måneder nu, og jeg synes, jeg landede rigtig godt i det, både sådan i forhold til sådan hverdagslogistik og også bare det at blive opdaget som garnbutik. Der er jo sådan et eller andet med sådan lige at se, om det er et realistisk projekt, man har kastet sig ud i. Og jeg fornemmer hele tiden, at det går den rigtige vej. Det går sjældent tilbage, men egentlig kun fremad sådan i forhold til antal besøg og antal ordre og antal følgere på Instagram og alt det andet, som også tæller. Det er som om, at der er lidt rigeligt hurdles i forhold til at rent faktisk få produceret den her video. Jeg lover, eller jeg vil i hvert fald love at gøre mit bedste for, at det går mere ukompliceret for sig næste gang.
Men jeg er fast besluttet på, at i dag der skal der laves en video, om ikke andet bare for at få prikket hul på det og sagt, at nu er jeg tilbage. Jeg burde efter så lang tid kunne vise en hel masse færdige projekter. Det synes jeg egentlig ikke, jeg kan. Der har været rigtig meget strikkeprøvestrik. Jeg har nok taget hul på, jeg tror jeg har slået op til 20 projekter siden november. Og det der sker, når man slår op til 20 projekter, det er, at man måske tænker, at det lyder skide effektivt og produktivt, men det er det jo faktisk ikke, hvis ikke noget af det nogensinde bliver færdigt. Og i øjeblikket, der prøver jeg virkelig at tage skyklapper på og bare køre snuden ned i sporet for at få sat flueben ved nogle af de ting. Det er nok en naturlig følge, når man åbner en forretning, at man er nødt til at fokusere på forretningen. Jeg skal også kunne servicere mine kunder med strikkeprøver i alle mulige kombinationer. Samtidig med det, så skal jeg jo løbende også vurdere, hvad for nogle garntyper, der skal være på hylden, hvad for nogle, der skal tages ud til sæsonen, hvad for nogle, der skal tages ind til sæsonen og igen producere strikkeprøver og opstrik. Jeg synes, jeg er ved at være sådan veletableret i forhold til det. Og selvom jeg går og tager sommergarner ind, så synes jeg egentlig, at det har fundet en balance. Jeg er selv fuldstændig bombarderet med idéer til designs og garnkombinationer, og derfor så sorterer jeg så godt jeg kan i mine idéer og prøver at organisere dem lidt efter sæson også. Og det er en ny måde for mig at arbejde på, og det er jo selvfølgelig fordi, at nu har en garnforretning og prøver ligesom også at spore mit sådan kreative arbejde i en retning, der følges med forretningen. Og det er klart, at når vi går sommeren i møde, så går jeg ikke i gang med at designe de største vintersvitre lige nu. Og dem, jeg går i gang med, der får jeg bare noteret nogle noter og ja, lige startet noget op, så det kan parkeres og genoptages lige så snart, der er hul og plads til at arbejde på det. For det er forår og sommer, som jeg prøver at fokusere på lige i øjeblikket. Når det er sagt, så har jeg lidt af hvert i forhold til projekter. Så lad os dykke ned i det og kigge på, hvad der foregår i min ende. I hvert fald mit kuraterede udvalg her til podcasten i dag. Jeg har min muslingesvitter på. Det er rigtig tit den, I ser mig med, men det er fordi, det er en af mine absolutte favoritter. Det er nok den, jeg bruger allermest. Den, jeg har på, er en størrelse medium, som er sådan rimelig oversized. Jeg er virkelig bare tilfreds med den. Jeg synes, det er så dejligt, den passer uden på kjoler og skjorter, og den er ikke vildere, end at den fint kan være under en jakke også. Og jeg har den næsten altid liggende forrest i skuffen. Skal vi starte med, hvad jeg har fået færdig? Den ene ting kan jeg ikke vise, fordi at den hænger med i min butik. Og det er sådan en lille logistisk lavpraksis ting, men hvis man har strikket noget færdigt, så tager man det med i butikken, når man har en garnforretning. Og jeg sidder altid hjemme og laver mine videoer, så det havde jeg ikke lige fået gennemtænkt. Men jeg har fået lavet endnu en super begyndervenlig strikkeopskrift. Jeg har jo min chunky drømmesvitter, som danner udgangspunkt for min online strikkeskole. Og så har jeg længe gerne vil have en model, der benyttede de samme teknikker, men som var lidt mere klassisk i snittet. Så jeg har lavet en helt klassisk rullekrav sweater. Jeg kalder den for cancel sweater, og det er fordi jeg gerne vil signalere, at den er super begyndervenlig, og at man kan lære strik med udgangspunkt i den strikkeopskrift. Jeg håber at få tid her inden længe til at bygge en online strikkeskole op omkring det, eftersom det er alle de samme teknikker.
Så jeg satser ret meget på at kunne tilbyde et lær og strikke forløb 1, hvor man vælger, om man vil strikke den eller chunky drømsvætter, som jo ligger der lige nu. Nu har jeg bare lige vist nogle billeder her på skærmen, eftersom jeg ikke kan vise den frem. Den er strikket i Puno fra Gepard, som altså er det her super luftige blågarn med alpaka og merino. Og jeg har strikket den i den farve, der hedder Rust. Og jeg har strikket på pinde 8 og 7 på ribben. En anden ting, som vi også lige viser på samme måde, det er et babytæppe. Det hedder Lille Bladtæppe, og det er strikket i det garn, der hedder Merida fra Lamana. Og jeg har strikket i farven kobber. Og babytæppet har jeg ikke her længere, fordi det er til min bror og svigerinde, som venter tvillinger. Når den her video udkommer, kan det være, at de har fået deres tvillinger, fordi det er ekstremt aktuelt i de her dage. Men tæppet er altså leveret til Fyn for at være klar til at svøbe babyer. Og ja, det har simpelthen været sådan en fornøjelse at strikke det. Det er jo et repetitionsmønster, som bare går igen og igen. Og man lærer det lynhurtigt udenad. Det gør jeg i hvert fald, og derfor så bliver det så nemt at gå til og fra. Jeg startede ind i efteråret, så i perioder har jeg givet den pause, og så er jeg ligesom vendt tilbage til det, og ja, inden man ser sig om, så er det altså færdigt. Det er et tæppe, der er endt med at måle ca. 75x75, efter det er blevet blokket, hvilket jeg synes er et totalt perfekt babysvøbs størrelse. Jeg er meget tilfreds med resultatet, og opskriften ligger på min shop. Der går 4 nøgler af Merida til, så det kan sådan set også strikkes inden for en fuldstændig rimelig pris. En anden ting, jeg har fået færdig, det er klærstrømpen. Jeg tror, jeg teasede, viste lige lidt af den i min seneste video. Og jeg er blevet rigtig, rigtig glad for den her. Det er en strømpeopskrift, der ligger på pin 3,5. Man kan sagtens strikke det ned på pin 3 eller 2,5, hvis man vil det, men så er det en god idé lige selv at lave en omregning i forhold til maskeantal. Men klærstrømpen er altså en helt klassisk model, der strikkes op fra skaftet og ned. I stedet for vendepinden, så har jeg lavet det, der hedder, hvad hedder det så? En Shadow Wrap Heel, tror jeg nok det hedder. Shadow Wrap Heel. Det er, hvor man laver vendepinde med tvillinge- og trillingemasker. En teknik, jeg synes, der var sjov at prøve, og som giver en anden tæthed i linjen her. Den er lidt mere synlig, kan man sige, men den virker også lidt mere fast. Og ja, jeg synes, det var en teknik, der egnede sig rigtig fint til at lave den her kontrasthæl, fordi du ikke skal strikke omgangen rundt. Den er strikket også i Merida fra Lamana, og det er i den farve, der hedder Rosenkvarts. Og hæl og rib er et minifed af håndfarvet garn, som jeg købte fra Midnatstrik, da jeg var på Fiberfolk i sommer. Meget fin og sød kombi, synes jeg. Og så har jeg her forleden aften, da jeg så de varslede sne, der havde jeg købt en vintage cotton coat, trench coat hedder det vel, op i forretningen. Min kollega har jo vintage tøj, og den var helt okkergul, karrigul og mega flot. Og på vejen hjem, der besluttede jeg, at jeg skulle hjem og lave mig en pink hue til den her jakke. Og i introen, der er det også jakken og huen her, du ser mig være ude og gå tur med. Sammen med mit koboldblå sjal, som jeg jo også lige kan vise jer.
Og nu sagde jeg jo sjal, men jeg synes jo i virkeligheden, det er et tørklæde, fordi det går slet ikke dybt nok ned på ryggen. Nu har jeg ikke blokket det, det har jeg simpelthen ikke følt, jeg har tid til. Jeg ville sagtens kunne strække det ud i blok, men det har været fint nok til at bare lige tage om sig, når jeg stod nede i butikken og frøs. Jeg bruger det mest som tørklæde, når jeg er ude. Og så en gang imellem til lige at tage om skuldrene om aftenen her med sofaen, når jeg fryser. Det her det er strikket i det garn, der hedder Como fra Lamana i farven kobolt. Og jeg har brugt 5 nøgler, hvis jeg husker rigtigt. Og opskriften er fra Yndling Knit. Og den hed Easy Peasy Asymmetrisk Sjal. Meget, meget nemt at gå til. Ikke noget sådan avanceret, hyggeligt og i øvrigt ret hurtigt strikket. Det er sådan lige det, jeg kan komme i tanke om, at jeg har fået strikket færdig. Det var ret beskedent. Så har jeg et projekt, som jeg har lovet min datter i lang tid, og nu ikke kan udsætte længere, men hendes flettetrøje passer stadigvæk over kroppen og længden, men hendes arme er vokset for meget, så jeg har lovet at strikke noget ekstra længde på hvert arme, og jeg har stadigvæk garnet liggende, så jeg har taget den til side. Jeg var lidt i overvejelse, om jeg skulle klippe hele ribben af, og så simpelthen strikke ekstra længde, eller om jeg i virkeligheden bare skal klippe lidt af, og så forlænge ribben, og jeg kunne godt være tilbøjelig til at gøre det sidste, og simpelthen bare acceptere en længere ribkant. Det må tiden vise. Der er et eller andet med at bare få det gjort sådan relativt hurtigt. Af igangværende projekter, der vil jeg starte med lige at vise jer, at jeg har taget noget nyt garn ind fra Kleogarn, som er i Roskilde. Og Kleogarn har det her, de kalder den for Silla. Og nu er det en forkert banderole, jeg sidder med her, kan jeg se. Men Silla er i hvert fald et blend af merino og silke og alpaka. Og det er simpelthen noget af det blødeste. Nu er der et eller andet med lige at vende kameraet, kan jeg se, fordi lys ikke er godt længere. Det er det blødeste lækre garn, som er virkelig en fornøjelse at sidde og strikke med. Det er som om det bare sådan krammer strikkepindene og bare smelter sammen. Og jeg købte 3 fed af klevegarn på Fiberfolk, som jeg ikke har vidst i lang tid, hvad jeg skulle bruge til. Og jeg var godt klar over, at jeg nok løb tør for garn, men jeg havde brug for at få afprøvet den her opskrift, som jeg havde haft i hovedet i lang tid. Som altså er en rimelig basic Ravland trøje, hvad hedder den, sweater. Men med en struktur strikket ind og et ærme, der bare, det er ikke et ballonærme, det er simpelthen bare sådan et hyggeligt ærme, der bare indsnævres meget stille og roligt. Det bliver til en opskrift på et tidspunkt, og jeg er ikke helt løbet tør for garn, men jeg har konstateret, at jeg i hvert fald ikke har garn nok til at strikke trøjen færdig. Og det er jo super ærgerligt. Det er jo unika håndindfarvet garn, så jeg kommer ikke til at kunne tilkøbe et fed mere. Og derfor så kommer jeg til at travle den op og lave noget andet med den. Men jeg har til gengæld reddet mig selv fed nok af den her indfarvning, der hedder Havre. Og den kommer jeg til at strikke den endelige trøje op i, og ud fra det kommer jeg også til at beregne og graduere og gøre ved, så det kan blive til en opskrift hen mod efteråret engang. Som jeg indledte med at sige, så er jeg fokus på sommer og
forår, og derfor så er den her en af dem, jeg bare arbejder stille og roligt med i kulissen. Garnet ligger på min webshop, og jeg har 4 forskellige indfarvninger liggende af det. Altså havren er den ene, så har jeg en, der hedder sylfide, og en, der hedder prinsesse toben, og morgenduk, mener jeg, de hedder. De andre 3 indfarvninger, altså ikke den her, men de andre 3, der sker der lidt mere med farvespil, hvor den her, den er meget subtil, altså farveskiftene er helt diskrete og ja, underspillet. Det er rigtig sjovt. Jeg har et pinligt whip. Det her, det er voksenudgaven af Bækker Bølgevest, som har ligget og skammet sig i, jeg tror snart 2 år faktisk. Og det eneste, jeg mangler, det er simpelthen ribkanterne. Og dem har jeg ikke interesseret mig for i de 2 år. Og det er virkelig åndssvagt. Men jeg har besluttet mig for, at nu skal det være, fordi det er verdens dejligste struktur. Virkelig lækkert at have på. Og jeg synes, det er en fin vest. Jeg synes, den fortjener at komme ud og få et liv. Og blive til en ægte, færdig opskrift. Bækker Bølgevesten her findes jo allerede i en børneudgave, og derfor har det sådan været en rimelig oplagt ting for mig, at jeg gerne ville have den ud som voksen. Der har flere af jer, der har skrevet og spurgt til det, og jeg har sågar en kursist eller en deltager på mit strikkehold. Jeg har et strikkehold nede i butikken, og der har jeg altså en kursist, der sidder og strikker en voksen vest, hvor vi bare har tjusset os lidt frem til, hvor mange maskeantal hun så skulle strikke med. Og hun har faktisk ladet sig inspirere af den graduerede restevest, som jeg har delt en video med her for ja, nogle måneder siden. Så hun laver faktisk en super smuk gradueret voksenvest. Den er strikket med 3 tråde silkmohair, og i det her tilfælde, der er det silkmohair, jeg havde liggende fra Filculana, og det er en gul, altså en sådan en citrongul, så er det en lyserød, den der hedder Sakura, og så er det en hedder den green tea eller tea green, i hvert fald sådan en lys æblegrøn. Og de 3 farver smækket sammen bliver altså til det her påskeæg af en gul farve. Så har jeg på pindene et par strømper, det har man vel altid. I det her tilfælde er det en super ultra kort ankelsok, som jeg arbejder på. Og som du kan se, har jeg lagt en rille ind heroppe, og det er fordi, jeg tænkte, at jeg ville strikke en flæse på til sidst. Og det, jeg havde tænkt, det var, at det skulle være sådan en rigtig sommerstrømpe, sådan en man lige havde på i sin sneakers eller i en pæn herresko, og som ikke skulle trækkes langt op over benet. Det er på pind 2,5, og det er med mit eget håndfarvede garn, som hedder Polar Nat. Jeg ved ikke, hvor meget du får ud af at se nøglet på den måde her, men ellers så kan du finde dem inde på shoppen. Ej, jeg kan også lige lægge et billede op her, så du kan se fedene, hvordan de ser ud. Men det er altså med syren lilla og solgul strejf, og synes altså, at det strikker super delikat og sart og fint op. Så har jeg et sommerprojekt i gang. Det her, det er en sommertrøje eller en bluse eller en sweater, eller hvad man skal kalde den. Og det bliver sådan en vaflet sag med lange ærmer. Sådan en, man lige smider over sig på en kølig sommeraften, eller på en strandtur, når man er ved at blive chilly efter at have ligget hele dagen. Og
Jeg strikker i noget garn, der for mig er helt nyt, men som jeg faldet fuldstændig pladask for. Jeg var på tekstilmesse i Vejle tilbage i januar, sådan en forhandlermesse, og der stødte jeg på det her garn fra Lang Jerns. Og det er det, der hedder Amira. Nu er det lige i en anden indfarvning. Og Amira, det er simpelthen bommel. Og som du nok kan fornemme, når jeg squisher det her, så er det sådan en super let bommel. Den er vævet. Så tråden er simpelthen blevet vævet, og så er den produceret med de blødeste og længste bomuldsfibre, som man kan høste. Der er 7% nylon i, så der er lige lidt til slidstyrken, men resten er simpelthen bomuld. Og den er helt blød, altså den er sådan helt velour-agtig, og den er mega lækker at strikke med. Jeg har mange fordomme mod bomuldsgarn. Faktisk, jeg forbinder bomuldsgarn med det her hårde, hedder det 4-8, som ingen har lyst til at have på kroppen. Altså, som er genialt til karklude og viskestykker og sådan noget, men som bare ikke er fedt at strikke tøj af. Og jeg er simpelthen aldrig blevet rigtig glad for bomuld, udover at jeg har strikket en del med bambusbomuld, som jeg har været super tilfreds med. Det her, det er bare bomuld, og det er mindst lige så lækkert som bambusbomulden, og jeg har total optur over det. Det løber 100 meter per 50 gram, så det er jo en lidt chunky fætter. Og når vi nu er ved bomulden, så har jeg faktisk taget en anden bomuldsgarn ind på butikkens hylder, og det er også fra Lang Jerns, og den hedder Norma. Og Norma er også en bomuldsgarn. Det er 55% bomuld, så er det 35% modal og 10% viskose. Og det er også blevet vævet, så hvis du får en chance for ligesom at kigge ind i det her, så kan du næsten se, hvordan fibrene de sådan er blevet vævet. Og det strikker simpelthen så flot og blødt og blankt og lækkert op. Altså helt vildt. Jeg lavede en strikkeprøve, jeg mener den hed 22 masker på pin 4. Så meget ideelt til rigtig, rigtig mange projekter. Der findes helt mange børnebluser, som ligger i den strikkefasthed, hvor der måske er brugt merino og en følgetråd. Og det her, det er bare et rigtig godt garn til at strikke med én tråd. Jeg er i gang med at få en til at hjælpe mig med at strikke en camisole nummer 6 op fra My Favorite Things Knitwear, hvor jeg håber, at vi kan komme i mål bare med en tråd af det her, fordi blankheden og den der sådan tyngde, der ligger i det, vil klæde de her riller helt vildt flot på camisolen. Jeg har en kunde, der strikker, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, det er sådan en, det ligner en camisole kjole faktisk fra Spektakelstrik, hvor strikkefastheden hed 21 masker på pin 4. Og hun er lige gået en hel, jeg kan ikke huske det, i hvert fald en pindstørrelse ned, og melder tilbage, at den rammer perfekt og bliver mega lækker. Så det er bare et rigtig godt grundgarn. Jeg er i gang med at få en opstrikker til at hjælpe mig med at strikke lidt forskellige modeller til butikken. Og en af dem, det er faktisk flettetrøjen her, som jeg prøver at få strikket i den her tråd alene. Både for at have en sommerlig alternativ, men også for at have det her simplere projekter går til, hvor man ikke skal købe mange forskellige garner og sidde og holde styr på to tråde. Det er mere og mere efterspurgt, fornemmer jeg, at man godt bare vil strikke med en tråd og gøre det simpelt. Ja, mega lækkert garn. Jeg er meget begejstret for det. Og det sidste, jeg lige vil fremhæve og vise her i dag, det er det, der bliver til
Jeg ved ikke, om I måske genkender den. Det er min simple sommertee, som jeg nu strikker til en langærmet, simpel bluse. Til blusen her bruger jeg en 100% baby alpaka, en super blød lace weight. Den løber 400 meter per 50 gram. Og det her, det er også en håndfarvet udgave, Piura Arte fra La Mana. Og dem har jeg valgt at tage hjem på prøve. Og jeg må sige, at de er blevet taget rigtig godt imod. Så jeg tænker umiddelbart, at de bliver i butikken. Måske bliver der også plads til et større farveudvalg hen ad vejen. Det er en rigtig lækker løbetråd. Og til alle jer, som er lidt trætte af silkmohair, der kan man sagtens tage sådan en her og putte i stedet for silkmohair, når det er løbetrådsrelateret. Jeg strikker så sammen med en silkmohair, og i det her tilfælde, der er det La Mana's Piura Arte i den farve, der hedder muskat eller lysmuskat, og silkmohairen til er den, der hedder Magnolia Blomst fra Gepards Kit Zeta. Og det bliver bare blødt og lækkert. Jeg har bestilt noget Cashmere Premium hjem fra Lang Jerns, som jeg tænker at prøve at strikke den her op i også, bare for at se, om den kan holde strikkefastheden. Det vil jo give mulighed for at lave en langtidsholdbar investering i forhold til at strikke noget rigtig lækkert til sig selv, som man kan have i mange år frem. Det må tiden vise. Det kan være, jeg kan komme en update på det næste gang. Men det var, hvad jeg havde lyst til lige at bringe frem i dag. Det er også allerede blevet en lang video, fornemmer jeg. Jeg satser på at være lidt mere hyppig her på kanalen igen fremadrettet. Jeg synes, det er drønhyggeligt at lave de her videoer. Nogle gange så er det videoer, hvor jeg viser nogle teknikker, og andre gange så er det sådan nogle podcast-agtige, nogen som det her. Det vil være lidt forskelligartet, sådan kan jeg godt lide at være til stede her. Jeg ser med hos flere af jer, og nyder det virkelig sådan helt ægte meget. Så synes jeg faktisk, det er mega hyggeligt at finde det her fællesskab online. Det er en dejlig måde at interagere på, og det er nok også derfor, at I finder vej hertil, fordi I nok også er mange, der synes det samme, som jeg gør. Jeg er der, hvor min kanal er vokset lidt, og jeg får faktisk dagligt rigtig mange søde, hyggelige, rosende kommentarer til også de helt gamle videoer. Og jeg er lidt en klaphat til at holde overblik i forhold til, det er ikke fordi jeg ikke vil svare, men nogle gange mister jeg overblikket, fordi jeg både er på Instagram med to kanaler, jeg er på Facebook, og jeg har en mail og en forretning, og så har jeg også den her kanal. Og nogle gange, så når jeg får kommentaren, så får jeg en notifikation, men så står jeg lige midt i noget, hvor det ikke lige er der, at jeg skal svare, og når jeg så ligesom skal vende tilbage til det, så enten glemmer jeg det, eller også så kan jeg bare ikke finde den kommentar igen. Så nogle gange så får jeg svaret med en ret stor forsinkelse, og andre gange får jeg ikke svaret. Og jeg vil bare undskylde og sige, at hvis du sådan har stillet mig et spørgsmål, som jeg skal svare på, så prik lige til mig igen. Det er helt okay. Og hvis det bare er sådan nogen, hvor du siger tak for en god video eller noget, og jeg ikke får svaret, så håber du tilgiver mig. Jeg ser alle kommentarer, og jeg værdsætter hver eneste af dem. Jeg elsker, at I deler mine videoer og tagger mig på Instagram, og jeg prøver virkelig alt, hvad jeg kan, og kommunikere den anden vej tilbage, men det er nogle gange lidt svært at nå det hele. Så ja, jeg havde bare brug for lige at disclaime det og sige, at jeg ikke er utaknemmelig. Jeg tror, jeg vil stoppe her og bare sige, hvor var det hyggeligt at være tilbage og snakke til jer. Jeg glæder mig til at vende tilbage igen, og vi ses
enten ude i virkeligheden eller her på skærmen igen inden så længe. Ha' det godt. Hej.